må nok tro, at der er krig. Nogle små kannibaler. Så. Så, ikke spis fingre. Ikke fingre. Ja, de er lidt oppillet med. Du er lige ved at få en fingerpigge der også. Der er ikke nok kød på. Fedt røv. I det godt nok. Ja. Skal vi tage noget med lidt mere flæsk på? Jeg spiste det på sætten her. Ikke fingre. Farvel, finger. Brusk? Ja. Se. Den er god, den her. Masser af god. Den smuttede. Okay.